21, de drejer fra. Det er selvfølgelig frivilligt. Hvis man mener, man har mere i benen end 21, så kan man jo vælge at gå videre. Så får man 42 eller 65. Men det er nogle rigtig, rigtig gode ture til jer alle sammen. Klap jer selv på skulderen. Det er vist på tide, I får en update fra mig her, efter al festen har lagt sig fra færgen af. Nu er den første halvmarathon i hus. Det vil sige, at der er lige lidt over en maraton tilbage. Alt går egentlig meget godt. Jeg er lidt foran den tidsplan, jeg har inde i hovedet. Jeg skal nok lade være med at fortælle alt for meget om den, fordi det skal nok nå at ændre sig, bare roligt. Det er lidt varmere, end jeg havde håbet på. Men smukt vejr og utrolig smukke omgivelser her på Læsø.
Men som sagt, det går godt. Så laver jeg lige et tjek ind igen. Ved 30 km regner jeg med. Vi ses. Ja, jeg lovede en opdatering ved 30 km. Den fik jeg ikke. Det blev halvvejs i stedet for 32,5 km. Det går egentlig stadigvæk meget godt. Også med tidsplanen. Dog har jeg lidt problemer med, at jeg ikke synes, jeg kan nå at få drukket nok. Jeg sveder godt nok meget i den her varme. Så jeg nyder at gå lidt, når der er skygge. Dog gør det mere ondt at gå, end det gør at løbe lige nu, så det er pest eller kolera. Men det ser ikke ud som om der kommer nogen skyer, så jeg må jo leve med de træer, der nu engang kan give noget skygge, når jeg møder dem. Næste går pause bliver ved 50 km. Har lige et lille mål, jeg skal have noget, tænker jeg. Vi ses! Jeg får lige en opdatering alligevel, fordi nu har jeg jo ramt maratondistancen, og jeg er faktisk ret sikker på, at jeg har lavet personlig rekord for maraton. Jeg ved ikke, hvor meget hurtigere end min gamle rekord det er, men jeg er ret overbevist om, det er hurtigere. Men det undersøger jeg lige, når jeg kommer i mål, om hvad er der tilbage. Et lille halvmaraton, så skulle jeg gerne krydse målstregen og være noget en tur rundt om Læsø, en smuk ø for øvrigt. Det kan godt anbefales at tage sådan en tur her. Der er nok at kigge på. Nu nåede de 50, og jeg tog mig op med en målsætning, der hed, at jeg ville forbedre min PR med 45 minutter. Jeg har så forbedret den med en time og 50 minutter, så det er jeg egentlig yderst tilfreds med. Nu er der under 15 km tilbage, så ja. Det bliver 15 lange kilometer, men vi tager dem.